løber dybt, viser sin fart, men Marfeldt er opmærksom på det løb. Knap så godt spillet væk af Marfeldt, at Jempe. Ja, det giver en ny mulighed her. God genstart af Esbjerg-angrebet her. Men Jempe, han har også masser af fart. Skruer aflevering tilbage til Oti. Fodparade for Milic. Marfeldt, han kan jo regne ud, at han går ud af eller ned af, tænker jeg, det. Og så. Han plejer at tage fra her. Nu må andre tage over. Absalonsen overlader til Rømer. Den ligger fint, godt. Og den bliver snittet lige forbi mål. Kanon mulighed. Kan vide, om han rammer den lige på næsen, for han gik direkte ned i. Nej, han får den bare. Du kan godt se, at Sønderjysk har skiftet lidt identitet i spillet. Ikke? Altså, nu er det jo et rigtig godt spillende hold. Måske i den sæson. Det er en super aflevering til Lungi ind mod Kauko. Ja, og nu kan du se Marfeldt. Dårlig aflevering er jo skyld i det her. Ja. Altså, Esbjerg rykket ud. Esbjerg klart bedre på alle andre bolde i alle duellerne. OT klasker i sted. Ja. Faktisk en meget fin afslutning. De er nødt til at spille til duel og så gå hårde i nærkampene. Det kan de jo sagtens. Vinde nogle andre bolde, de kan jo ikke. Og det gik stærkt. Det kan det også komme til her. Mark Lieder stryger afsted. Han er ikke offside. Halsti får lidt at se til. Mark Lieder! Sparker den i sidenettet. Der var bolden bliver spillet med det samme. Lieder kommer fra ryggen, og kan ikke nå at se ham. Og så accelererer han her. Ej, han kan jo ikke spille Vilsom der. Så et, så kan han ikke se ham, og to, så er Vilsom jo fint dækket op her. Og tre, så er han en angriber med meget stor dag. Ja, ja. De to, der kan gøre det, det bliver Absalonsen. Han sparker på mål! Og den bliver rettet af lige ind foran. Og går til hjørnespark. Robert Skov gør det fra en marginal bedre vinkel. Ja. Det er rigtigt. Det var marginalt bedre. Og fantastisk sparket. Ja, det var super sparket. Ikke? Og det er 68 millioner i underskud over to år. Ja. Det er også en chat. Ja. Men den er altså ikke ude, den der. Han Jempe holder den kørende. Muligheder til Oti, der banker over. Nej. For Esbjergs side, det kan. Mathias Christensen. Rundt med ude af skru. Joni Kauko. Den bliver snittet. Af Halsti, men det er meget godt reageret derinde. Milic, han kan heller ikke forstå, at der ikke er løftet et flag. Nej, der er ikke. Det er der ikke. Den er god nok, Jempe. Fonden slår derind. Halsti. Petre. Målspark. Det er vælter med mulighed. 3-4 spillere op omkring højre siden. Og Oti Lauritsen med glimrende løb. Han får den også slået ind, og Kauko sætter den i kassen. Ej, Sønderjyske. Ej, hvor I sover op. Hvor er det godt spillet af Esbjerg. Lige se her, det er selvfølgelig skidt forsvarsspiller, Sønder. De står helt stille og fanger slet ikke det løb der. Det der er så til gengæld godt lavet, det er rigtig, rigtig godt løbet af Kauko. Den der aflevering er fantastisk. Lauritsen ind, og Kauko. Ja. Det er der ingen. Heller ikke i Sønderjyskes lejr, der kan brokke sig over, at det er godt lavet. Det er godt spillet. Slutfløjt på vestkysten. Esbjerg-tilskuerne strækker armene i vejret og jubler over sæsonens første sejr. Oprykkerne er på tavlen med tre pinde i rivalopgøret mod Sønderjyske.